Line er en ganske almindelig pige på 20 år. Hun er 1,6 meter høj og vejer 81 kilo. Hendes kondital er målt til 33 ml ilt per minut per kilo. Da Line var yngre, spillede hun meget håndbold i en idrætsforening, hvor hendes forældre også trænede og var trænere. Men da hun blev teenager, mistede hun interessen. Line er i dag næsten aldrig fysisk aktiv, men er til gengæld meget sammen med veninderne. Line er egentlig en glad pige, og hun er godt tilfreds med de fleste aspekter af sit liv. Men hun synes selv, at hun vejer for meget, og hun vil gerne tabe sig. Giv nogle forskellige bud og definitioner på begrebet sundhed og placer Line i relation til disse. Sundhed er egentlig et personligt begreb. Det handler om at have det godt med sin krop, sit sind og sine medmennesker. Sundhed handler om at være i balance med sit liv og sine menneskelige og fysiske omgivelser. Vi kan ikke være sunde alene. Vi er hinandens sundhed, livskraft og livsglæde, og vi skal hjælpe hinanden med at opbygge og bevare vores fælles sundhed. Line er en glad pige og har det på mange områder godt med sig selv, men mener samtidig, at hun vejer lidt for meget. Vurder Lines sundhedsmæssige status under inddragelse af begreberne kondital, BMI og livvidde. Giv desuden nogle forslag til, hvad Line kan gøre for at leve et sundere liv, og hvad der vil ske med hendes krop, hvis hun ændrer sin nuværende livsstil. Line har et kondital på 33, hvilket vil kategorisere hende som rimelig på et skema over kondital for kvinder i alderen 20 til 24. Hendes BMI er på 31,64, som viser hende på BMI-skalaen som overvægtig. Hvis Line fandt glæden ved håndbold igen og begyndte at spille 2-3 gange om ugen, vil hun øge sit kondital og dermed tabe sig og mindske sin BMI. Undersøg de tendenser, som præsenteres i bilaget, herunder hvilke samfundsmæssige konsekvenser fedme har. Her er et citat fra teksten. Sukker skaber fede børn. Mange børn vil ikke lege med fede børn. Fede folk opfattes som dummere. Du mister 10 gode leveår, hvis du er fed. Fedme hæmmer potensen. Citatet fortæller de mange fordomme og sandheder, der kan være ved fedme. Der er over 1,5 milliarder overvægtige mennesker i verden. Knap en halv milliard af dem er svært overvægtige, også kaldet fede, og det er dyrt. De vil belaste sundhedsbudgetterne mere end slanke, og de vil arbejde mindre og derved tjene færre penge. Diskuter mulige tiltag, som kan mindske problemerne med hensyn til overvægt og fedme. Skoler og børnehaver bør være bedre til at gøre de fede børn opmærksomme på problemet og få sat en stopper for det. De bør også fortælle forældrene til de fede børn måder at hjælpe dem på. Staten burde være bedre til at sende fede børn på julemærkehjem og holde øje med dem efter deres julemærkehjemsforløb. Børnene burde have mere motion og bedre trænere, der kan hjælpe dem med vægttab. Forældrene burde være bedre til at erkende, at deres børn har et problem. Vi har et eksempel på et julemærkehjemsophold, der virkede rigtig godt, men da personen kom hjem igen, tog han alle de tabte kilo på igen.